Hej YouTube. I dag vil jeg faktisk rigtig have spillet Minecraft, men ja, det blev så ikke lidt sådan noget. Derfor vil jeg meget hellere spille Sumotory, hedder det. Den sumo-bryder-spil, hvor det handler om at få den første spiller, eller sin modstander ud af ringen. Og så, eller bare få ham ned og ligge. Ja. Altså. Man kan vist... Nej, jeg ved ikke engang, hvor man downloader det. Det er i hvert fald gratis. Yes. Men det er i hvert fald rigtig sjovt, synes jeg. Derfor vil jeg gerne vise jer det. Og hvis man allerede har tabt, eller hvis man så falder, så kan man bare spille videre, men så tæller der ingen point, hvis man får modstanden ned og ligge. For eksempel der kan jeg bare fortsætte. Nej, game over. Så tabte jeg. Vi ses, YouTube. Hej.